klar til at leverere sådan. Sådan. Og jer, der kører Køge og Lynette og Hasselø, I behøver sikkert vej. I skal bare ringe vægten ind. Thomas til Lynette Holm. Korrekt. Mark. Værsgo, Gustav. Jamen, jeg tager Anker. Et læs jord til Kløverparken. Nå, kom her med det. Ja, du lige kører lidt af Mikkel, hvad er det noget lidt, I laver over noget sorteren? Jeg vil... Danny. Prøv det lige en gang, Martin. Ja, jeg mangler 3 minutter, så kan jeg godt lige trække den lidt frem. Ja, det vil gerne. Kan jeg nok tage lige en meter frem? Ja, sådan der, det er fint, Martin. Jeg tænker på kamp. Om det var dem, du kunne læse Næring til Kløvermarken. Men jeg mangler bare 2 minutter nu. Nej, det er ikke værd at ødelægge det, vel? Nej, det er sgu ikke. Ja, vi starter bare oppe i svinget og op til Kløvermarken. Ja tak, Brian. Du lige triller lidt frem. Ja. Det er fint, ja. Yes, jamen, jeg kommer op i svinget. Vi går her med Mark, han er jo utorteret og brokker på et tidspunkt, hvornår der er ledig. Det er lige, bare holder i køen, det er lige tryk på. Jamen, jeg holder en kø, ven. Nå, så må jeg lige køre bag om dig en gang. Kom med. Tak for det. Ja, ja. Morgen, Danny. Ej, jeg er væk. God på hånd. Tak skal du have. Thomas Kløver eller Lynetten? Kløver. Lynetten, undskyld. Lynetten, bare op i køen. Vinder den 39, max 40 dommer, så er det fint. Tak for det. Det vil dog komme ud, inden du begynder at læse det her. Jeg læser nu. Ja, jeg flytter mig. Værsgo, Brian. Fint, det er det. Jeg kan jo nok snakke. Tak, og god dag. Tak i lige måde. Tak. Kører du Hasselø, JK? Kan de Kløverparken for det? Nej, du skal køre Lynetten, så du skal køre længere frem, og så få læse op ved Thomas. Der er jo de biler til Kløvermarken, der skal bruges. Det vil sige, at vi skal køre bare længere frem på en anden side, og så bare køre til Vitteholmen. Ja, hvor langt ned er ringen op nu? Ja, du skal køre op på forpladsen deroppe, der læser de op til Lynetteholmen. Okay. Og du kører bare Lynetteholmen resten af dagen, JK. Det prøver det. Tak for det. Han har været langt nede med. Blå tipsen, det er bare til Hasselø. Ja tak, og det var 39,5. Ja tak. Og hvor lige Nærving til Kløverparken, skal jeg bare holde i kø, eller er der ledig nede i svinget? Eller hvor? Ja, så der er en fra Østrig, vi skal
du udsorteret brokker? Så må du godt tage lidt frem, Themsen. Kommer ikke lige noget lyd fra dig, kan jeg sige. Det er fint der. Når det står, jeg vil lige beholde, så vi lige kan få nærling op foran. Ja, hvis du måske lige over på den bagdel, så kan der er 2 biler bag dig med. Nærving her, skal jeg holde i kø, eller skal jeg komme op i svinget med det samme? Hvis vi er en bil frem, så kan jeg lade det stå. Okay, jamen jeg prøver lige at bevæge mig op imod svinget med det samme, så. Det må du meget gerne nogle gange. Gå, bliv holdende. Det ligger ud af foran. Hvad er forsøget? Hos CS-bil, der holder foran alle trailerne, kan du køre lidt frem? Jeg kører lidt frem, du skal så godt kan komme forbi. Jeg siger, det er nogen her. Så siger JM. Der er der nogen der venner, der skal rundt om dig. Det er svært ikke at køre lidt frem. Jo, det kan jeg da sige, men det går da til at blokere ud i lortet. Tak, kom her frem. Vi kan jo få dig til at køre til højre, og så om bag køen. Jamen, det er fordi, jeg holder lige på en anden side næsten 20 minutter, og så han siger til mig, at jeg skal køre fra Lytterholm i stedet, så han kan, jeg skal køre Fjordvagt. Ja, for det ja, der er desværre lidt kø ude, hvor du kan læse. Helt okay, ingen problem. Så var det ud. Så er der. Nej, jeg går. Hvis du skal køre Lynetten, skal vi holde på køen, eller skal vi køre frem til små? Nej, prøv lige lidt bræk. JK her. Skal du frem? Værsgo, Themsen. Mange tak. Kan vi ikke komme lidt frem med Solø, Thomas, fordi så kan vi få nogle biler derinde og nærmere frem. Det er lidt nærmest som det på overne. Hvad siger Gustav? Så er der noget, kan jeg se, Mikkel. Jamen, jeg vil gerne bede om det der 38,39. Ja, tak. Så når han er kommet ud nærmest. Det er fint, der er Gustav. Det er modtaget. Det kommer med jord fra Ølstykker. Ja. I stedet, når det er GK 1355. Jeg kan jeg lukke lidt fra mig. Ja, det er det. Nej, det er længere. Hvis du lige kører ind på parkeringspladsen, så lige kører herned, så skal jeg nok lige pege på, hvad for en bump det er. Det er jo bare et smukt berej. Jeg vil godt bede om 40 tons. 39. Tak, vi er til Lige fortsætter forbi gummigeden her, så ikke den bunke, jeg holder lige foran her, men den næste store, du kan se lige over i svinget derovre, det bakker du bare røven derinde, Jørgen. Ja, skal du have en film eller hvad? Den skal enten sådan i miljøvognen. Okay. Du kan lidt frem, Gustav. Og det er den bunke, der lige er på din højre hånd nu, JM. Det er fint, Gustav. Så vil jeg godt pakke det herom, og til den, så jeg kan komme ud med mig der. Ja, det gør du bare.
Værsgo, Brønd Jørgensen. Tak for det. Vi ses igen senere. Tak for det. Ja, så er man. Men der er bare sådan før sådan, at de er ude til at brokker. Det har jeg på, hvad I skal videre. Gå i trucken, hvis du kan, så må du gerne køre den. Uden om nærmest. Skal jeg køre lidt frem, eller kan du læse bagenden, hvor jeg holder? Okay, kan jeg køre lidt frem. Tak, tak. Værsgo, Gustav. Tak for det. Det er over til Hasle, jeg ser stadigvæk om bagen. Jeg gør det, jamen, så dirigerer Claus til, hvad jeg skal. Jo, hvis du prøver at trække lige smule frem, så kan ham det her autokode komme ind. Efter noget jord måske til Hasle. Ja, hvis du lige drejer til højre op ad vejen, der ved de røde container, så får du lige læs af miljøvognen. Er der mega lang kø om på den anden side? Går lige og venter på den anden side en halv time, så han siger, at jeg kaster mig herover. Ja, hvor meget mangler du? Det ved jeg ikke. Jeg kan kun se akseltryk. Har du ikke styr på, hvor meget jeg har fået? Øjeblik, jeg prøver lige at tjekke. En op på 33. Thomas, den du skal køre Lynetten, skal vi holde ved Hasselø-køen? Nej, I holder bare herude på forpladsen i køen. OCS, kan du køre en lille smule frem, så jeg kan køre ud her? Ja, med hele køen, der løber noget langs papirhallen op fra kontorerne. Det er Brokker og Lynette, der I bliver holdet der. Det er da bare i orden. Fordi jeg skal have nogle usorterede Brokker på. Jeg kører med det her. Ja. Nu må godt lige træde lidt frem, DK. Prøv at nu kommer op. OCS, der holder om bagved. Kan du ikke rykke et par meter frem, så jeg kan køre? Tak til dig. Okay, længere frem. Bare længere frem. Der er ikke plads nok. Mere. Kør frem. Så drejer du bare ud efter Kenneth der og kører op. Kør. Og nu var det så. Ja, det er mange tak. Næste bil fra Brokker eller Lynetten kommer op.
Jeg er på vej. Undskyld, du skal lige vente og holde den kø der. Ja, hvem siger noget? Jeg siger, at du skal vente og holde køen. Jeg skal til Lynetten. Jeg skal ikke til Hasselø, så... Nej, men det her, det er heller ikke Hasselø. Hasselø, det er om på kvitteringspladsen. Er det hele rækken, der skal til Lynetten her? Ja, og brokker og sådan noget, så du skal bare holde køen. Ja. For helvede. Det var for helvede. Utorterede brokker til ILK. Ja, du følger bare med, bandit. Jeg går bare med rundt der i hjørnet, så jeg ikke holder og laver ballade, eller skal vi holde det her? Ej, går du bare med, så kan vi da få afviklet med køen dernede igennem. Værsgo, DK-miljø. Inde på OSS, det er røret der. Jeg sagde også til ham, hvad fanden der ordner, mand? Og tak for i dag. Hvor mange omgange er, hvad tror du selv? Der er biler ude på Lynetteholmen. Der er nok 30 eller 40 biler derude, mand. I kø, mand. Det er mod, der træder igen. Læser vi Hasselø samme sted som i morges? Herovre på parkeringspladsen, ja. Hvad skal jeg så dreje til højre nede her, eller hvad? Ja, tak, det må du gerne. Tak for det. Det er så her ved skurvognen, vi læser, eller hvad? Ja, tak. Men så er jeg kampklar til læs til Hasselø. Det er fint, ja. Men lige en gang det går, der kommer en godstog ind, og ingen kørsel nu. Jamen, jeg venter bare på, at han lige er kommet ind. Jeg er udsorteret og brokker lidt. Nej, jeg kører lidt fremad i stykker. Det er bare nede i køen. Du må se, gider du køre lidt frem? Ja, så er der nede i DK. Det var da noget af en lang kø, jeg lavede herinde i dag. Godfælder til Hasselø, det er inde i skurvognen derovre, ikke? Over på forpladsen, og der ligger der sædler til Hasselø. Fik, tak. Tak for det, Korset. Kan jeg læse en bil hernede ved båsene? Er det der lille lager, vi ligger? Ja, hvad? Er det ikke 2-3 år, vi har liggende nede bag ved båsene? Nej, det er Gødemarken. Nå, okay. Hvor mange biler op, eller? Ja, men jeg tror, at to af vores egne der, de bare kører direkte til Køge nu herfra, så der er kun 4-5 tilbage ude i ringen. Og hvis når man får læse de der usorterede brokker, kan man bare køre rundt og så ringe vægten ind. Ja, I skal overhovedet ikke døje med den. Jeg er igen. Jeg der kører Køge og Lynette og Hasselø. I kører bare og ringer væk den anden. Ind til vejkontoret. Ja. Det vil sige, at vi skal ikke veje ud herinde på HC, når vi kører Hasselø. Nej, lad være med at spille tid på det overhovedet. Okay.
Okay, tak. Værsgo, KC. Tak. ILK vil gerne bede om 38, hvis det kan lade sig gøre, de der udtorterede der. Det er jo for 48, tak. Ja, okay, mand, fedt. Det er 1. maj, så vi er i gavehumør. Ja, jeg er glad. Og jeg holder lige sådan her, så du kan starte med at læse op foran, så kan jeg bare køre lidt frem som en god ven. Tusind tak. Det er Eriksen, jeg er efter Ild Company. Du må gerne gå lidt frem. Så skal vi stadigvæk lade Sasselø heromme ved Miljøbogen. Ja, du kommer bare lige over på karteringspladsen, Thomas, så får du hernede. Men jeg er sådan set omme nu, fordi jeg tog bare lige bagvejen her. Du var lige det, vil se. Så gør jeg sgu lige klar. Hvad sker der med den kø? Den er næsten helt rundt om bygningen. Er det dejligt, ikke? Bare nede bagved og holde og vente på, at du kan få løs. Ja, lige præcis. Du har hele dagen til at holde en og kukkelure med, mand. Claus, skal jeg bare blive hånden her, eller skal jeg lidt længere frem? Du kommer lige ind i forenden, så kan du lige spille lidt frem. Yes, jeg sparer de der 39 stykker der. Ja, tak. Hold du bare på, Christian, der er ledet. Tak for det. Den lille lås er ikke lukket, eller bagsmækken ordentligt. Hvem lås snakker vi om? Dig, Christian. Din lås, de er ikke lukket. Jeg bare køre lidt frem, så jeg kan se. Nej, det er de sgu ikke. Den der kan du godt køre ind og tilbage igen. Nå, pis. Okay. Det er noget lort. Banditten, værsgo. Tager du banditten, så kører jeg kraftet med ventar, skal du have. Banditten, ja. JK, det var det netten, ikke? Jo, tak. Ben Christian, det er jo kun 1. maj, så vi skal have det sjovt, ikke? Ja, det skal vi jo. Det er da det. Det er da bedre at køre, når vi er bag, end at tage lorene. Og fuldstændig ret. Hvad fanden laver ham derovre i den røde ske derovre, mand? Han står oppe i det og roder rundt, mand. Jo, jeg
Jeg så det bare. Jeg siger det til dig. Jamen tak for det. Ej, for helvede. Tid er du her til i dag, Claus? Hvad skal du? En tid kører I hjem i dag? Det er ikke 5, 6, 7 eller sådan noget. Og da, så kan vi godt nå at læse op til i morgen på et tidspunkt. Du kommer bare. Jeg kommer lige ind på karteringspladsen og vipper af, fordi min lås, de er åbenbart ikke lukket. Ja, hvis du lige venter deroppe, så læser jeg lige væggen færdig, så vi ikke kører i vejen for hinanden, så kan du lige tippe af bagefter. Værsgo, Thomas. Jeg takker, og vi ses. Så bare lige holder der, så læser jeg lige hurtigt Mikkel, så kommer der over i den bunker Tiba. Med 39 ligesom tidligere går. Og tak, Mikkel. Jeg håber, at jeg når du vil læse i morges i hvert fald. Nå, det var godt. Tak. Jeg må gerne bede om nogle af de der udsorterede brokker under 30. Det fik vi. Jeg kører lige forbi. Der er noget, Thomas. Ej, du må blive holdende, Thomas. Jeg har faktisk heller ikke gæt at lave et øje herinde og kigge på, at folk arbejder jo. Men det skulle op, de kalder hat. Thomas! Søren! Så lige trille lidt længere frem, Mikkel. Det er fint. Er det køen til Lynetten, det her? Ja, det er Bjarne. Jamen, så kan jeg jo godt gå til 1. maj, for det bliver da ikke før kl. 12, så. Thomas er ved at være kørt varm nu. Okay, halv 12, så. Nå, så køen her ikke er ikke til de udsorterede brokker der, eller hvad? Jo, det er både Lynette og brokker. Okay. Så er det jo sikkert. Men det stod, du må godt trække lidt fremad. Men det stod, er du med? Du må godt trække lidt frem. Fint der.